Hej og velkommen. Vi skal have lavet den her flotte holder her. Jeg skal bare lige have os med på både computeren og på iPad'en. Der går lige et øjeblik her. Der er bare lyd på computeren, kan jeg høre. Så det er jo godt. Så skal vi lige have iPad'en med her. Det er simpelthen bare for at få at se tiden. Der. Yes. Sådan der. Godt. Vi giver det lige et minuts tid endnu. Og håber på, at der kommer lige lidt flere. Men i mellemtiden her, så kan jeg jo lige rødt rundt i min kaffe. Jeg lige hente en kop varm kaffe her. Vi giver det lige et lille minut. Og så ringede klokken 8. Og god aften og velkommen alle sammen. I dag skal vi have lavet den her fine en her. Dog ikke med det her papir og det bånd og den blomst. Men jeg har fundet nogle andre blomster. Jeg var ikke så god til at lave blomster selv. Så jeg har sådan en lille kasse her, hvor jeg lige har nogle overskydende blomster liggende. Jeg tænker, dem kan vi nok godt få brug for. Eller også så har jeg lige et par ekstra blomster her fra min månedspakke fra mycreativescrapbook.com. Så yes, lad os prøve at kigge på det, når det er, vi kommer dertil. God aften, Helle, og velkommen til. Jeg har lavet den her i flere størrelser nu. Og flere personer. Den her, den er jo, hvor jeg har rundet den her op for oven. Jeg har lavet en med det, der hedder 8x8 tommer papir. Og den er jo også rigtig fin. Så har jeg lavet en fra 30x30, eller 30,5x30,5. Det hedder 12,5. Eller 12x12 hedder det. Der har jeg lavet den her. Og der har jeg heller ikke rundet den. Og der har jeg lige givet den et par ekstra af de her bøjninger her. Det var bare lidt dumt hernede for neden, men sådan er det jo altså, når jeg laver et eller andet. Og så har jeg prøvet at vende den her om, sådan så den går til modsat side, i stedet for til højre side. Men det er jo mere på grund af, at jeg havde det her fine mønster her. Men det jeg gjorde, det var simpelthen bare at halvere den. Så nu kan jeg køre den her over til den anden side. Det er det, der er lidt smart med at have sådan 30, eller hvad hedder det, 8x8. Men det, jeg har gjort til at starte med, det var, at jeg havde et stykke papir, der var 25 cm gange 25 cm. Nu tager vi lige den her. Og det er en, som jeg har fået af Tina, tror jeg. Eller også er det Mette. Det er en af de to, jeg har fået der i. Jeg starter lige med at skære stykket af her. Eller jeg kan jo bare lige så godt skære op til 25 med det samme.
25 cm. Og hvis der er nogen, der kigger med, der også vil sidde og lave sådan en her med det samme, så skriv det til mig, så tager vi det stille og roligt. Og 25 cm. Så det her, det kommer til at hedde 25 gange 25 cm. Det vi så skal have gjort, det er, at vi skal have halveret den fra det ene hjørne over til det andet hjørne, så vi har en trekant. Og det er jo det, der er smart, fordi så har man to. Så det gør jeg lige her. Det er lidt svært, fordi jeg kan ikke rigtig gøre det her inde i min skærehalløj her. Så jeg må tage lidt af gangen. Men det er bare vigtigt, at den lægger på lægger direkte her på den der, der hedder 25. Eller hvad hedder det, på hjørnerne hedder det, selvfølgelig. Jeg tror, jeg har hjørnerne inde nu. Der. Nå, der fik jeg den rykket. Det er typisk mig. Sådan der. Holder vi lige ned her. Så skal jeg bare lige på den ene her. Vender den lige om, og så skærer den ned i den anden ende. Vi skal lige have den med herovre. Derop. Sådan der. Og så kunne jeg godt mærke, at jeg ikke fik skåret den helt, men jeg har fået lavet en lille revne ned i. Og ikke noget med at rive det i stykker eller noget. Vi tager saksen her og klipper. Sådan der. Så må også ned i den anden ende. Man kunne selvfølgelig også bare lægge en lineal og lige bare skære. Sådan der. Godt. Så har vi de to her. Og så kunne man jo vælge at have en skråning her på. Nu piller jeg lige det her lys af. Det var lidt svært for af. Så den ser bare sådan her ud. Jeg har bare lavet en fejl her om bagved, da jeg lavede det i sin tid. Det var, at jeg proppede sådan en en pude ind i. Jeg skulle selvfølgelig have klippet det her, hvor det sluttede det andet dernede. Det ser helt forkert ud det her. Så jeg er glad for, at jeg ikke har givet det væk til nogen. Nå, men vi tager så det her her. Hvor vi så kan finde ud af, hvor vi gerne vil have den liggende. Så vi kører den helt ned til kanten her. Og drejer hele vejen rundt. Og der var det en lille dyt. Og så kan vi så se her, at den mødes cirka, nu vipper den lige lidt op af her, at den mødes omkring her. Så jeg laver et lille bitte forsigtigt buk. Fordi så ved jeg, så skal jeg cirka tage 1 cm fra, det vil sige, det er cirka her. Sådan der. Her kan vi gå ind og bukke. Så vi vender den om her. Skal jeg lige se, hvor mange den har, den her. Fordi det skulle gerne være på 10 cm, at vi skal false. Men vi starter. Jeg vil lige starte herfra. Så gør jeg det så nede i bunden i stedet for. Så skal jeg selvfølgelig have den rykket lidt højere op. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det er lidt svært her. Jeg har min computer stående her ved siden af. Jeg ved ikke, om I kan se det her. Den hakker lidt, kan jeg se. Nej, det kan I ikke se. Jeg gør det herfra, så. Jeg kan også se, at jeg ryger den her på plads. Vi tager bare over i den anden side i stedet for. Ingen problemer. Så når vi har den lange led her, så vender vi den ud af her og begynder at falde på 1 cm. Vi sørger selvfølgelig for, at den ligger helt lige. Prøv lige at rykke det her lidt nedad her. Sådan her. Sådan der. Og lægge den helt lige og falde på 1 cm cirka. Og det er så med den sorte.
Vi tager den og kører den op til 2. Sådan der. Og falser. Og 3. Og falser. Og 4. Vær opmærksom på, når det er, at du falser med den her, og det er tynd karton, så skal man ikke trykke for hårdt, men bare lige sætte fingeren ned på og bare lige køre hen. Det er meget vigtigt, at man lige passer lidt på. Sådan der. For 5. Og vi går op på 6. Så vi gør det simpelthen hver enkelt centimeter, vi får her. Op til 10. 8. 9. Og 10. Så skal vi have den her lidt frem, kan jeg se. Der. Sådan der. Og så kan man altid vurdere, om man skal lave flere af dem. Hej Malene, og hej Heidi. Og det er jo det, jeg synes, der er rigtig fedt ved den her, det er, at der er den her bue henover. Men man skal jo selvfølgelig også lige passe på den her. Skal vi se her. Jo. Jeg tror lige, jeg tager en mere, så vi går op til 11 cm. Nej, vi tager lige de her 10 først. Den første skal bukkes bagom. Og så putter vi lim på med det samme. Men man skal ikke putte lim over det hele. Nu rykker jeg lige den her på plads igen. Sådan der. Man putter kun lim hernede for neden. Fordi putter du lim heroppe for oven, så kan man ikke lave viften her. Så det er meget vigtigt, at det kun er nede for neden, at vi gør det. Man kan også se det her. At det er kun nede for neden, at jeg har gjort det. Okay. Så den første bøjer vi bagom, og så putter vi lim på her. Her nede for neden, og det gør vi også her. Så gør vi hele vejen hen faktisk. Kan vi se hele vejen her hen så. Sådan der. Så folder vi. Og folder. Hele vejen hen til 10. Og sådan der. Så har vi sådan en fin mønster her. Hvis vi så bøjer den en gang til, så kommer vi til at have det her som det indvendige, og det her det som det udvendige. Men hvis vi gør det Hvis vi gør det sådan her og bukker den, så kører vi den jo den her vej rundt. Og så er det den her, der kommer til at være ude, og den derinde. Men nu har vi taget 10. Lad os prøve at se, hvordan det så ser ud. Det er altså godt lige at tage en måler her. Så vi kan godt se, at vi kan godt gøre det meget længere hen. Mit det var jo på den her, at jeg tog kun 10 cm på. Og det var den lille. Så vi kører lige videre på centimeterne her. Nu har vi kun en her på den her. Så skal vi op på 2. Eller på 1 der. Så det siger, at man skal folde først, inden man bare, limer. Men det her, det er jo så en 25 gange 25 cm, så det jo siger sig jo selv, at vi skal have den lidt længere her. Se, det er slet ikke limet ordentligt fast nu. Sådan der. Vi trækker den bare ud, sådan der. Dit. Vi kører den op til 11 her. Det passer ikke.
Skal de her 1 cm. Den har vi der. Der, cirka. Åh, det er fordi, jeg lige har en ledning herover. Så passer det ikke. Den kommer ikke helt op til. Sådan der. Der. Og så falser vi. Vi tager en til. Jeg kan køre den op her nu. Kan jeg se. Nu passer det. Sådan der. Vi tager lige en til, så den hedder 12 cm. Det vil sige 13 cm. Og vi har bukket en. Og så kigger vi lige her. Vi folder igen. Sådan der. Og bagom her. Sådan der. Lad os se, hvad det så siger. Vi kan også prøve at køre den anden vej, bare for det. Så kan man stoppe den her. Og så kører den ud. Jeg tænker, der skal måske nok lige et par stykker mere. Vi tager 2 mere. Det er den bedste måde at gøre det på, det er at selv vurdere, hvor mange centimeter man vil have. Og nu det her lys, det skal jeg lige se her. Det er en diameter på 6 cm, tror jeg. Det ligner det. Det lys, jeg har haft i 100 år en sommer. Sådan der. Den havde vi der. Så er op på 14 cm. Måske ikke taget jeg af, der kun stod 13, men jeg har jo både den ene her. Den var stadigvæk limet. Sådan der. Vi tager en mere, så vi kommer op på 15 cm. Yes, det var også det, jeg gjorde på den anden, kan jeg huske. Sådan der. Og vi folder igen. Sådan der. Vi prøver lige her. Det er en god idé lige at sætte papiret ordentligt ned på her. Og tage den helt ned ved kanten her. Og så prøver vi lige at presse ind her. Sådan der. Nu er jeg tilfreds med det. Skal være sådan her. Det er rigtig, rigtig pænt det her. Så kan man så vælge at bue ned her. Ned langs kanten hertil. Men det er jo så noget, man skal gå ind og gøre først. Det vil sige, når man har den sådan her. Og vi tager den lige den anden vej her. Det er nok lidt bedre. Nemmere at se. Så spoler man den ind her. Hele vejen rundt. Og sørger for, at den kommer ordentligt ned her. Og her kan man så se, hvor det er, man gerne vil have skåret den hen af. Det er svært at sidde og sige, hvor mange centimeter man skal tage af. Og hvor man skal runde og sådan noget, når det er, at man sidder med et stykke papir. Det er noget, man må prøve sig frem med. Mit, det var sådan helt tilfældigt, at jeg fik den her flotte bue på. Så det er jo prøve frem. Og nu limer jeg hernede for neden. Jeg var så, jeg fik lige reddet oven i her. Nu gider den ikke. Det er klart. Hej Helle. Eller god aften. Eller hvad man siger nu her på det her tidspunkt om dagen. Nu vil min lim bare ikke. Hvor er det typiske her, mand? Nå, jeg har en lille nål heroppe. Den kan vi måske bruge. Sådan der. Så er der hul igennem. Dut.
Hvis der er nogen af jer, der bemærker, at jeg er meget mørk her, så er det fordi, jeg var nede og fået foretaget nogle forskellige slags prøver. Og jeg er det bestemt også på min arm. Jeg har taget rigtig mange blodprøver. Jeg har været ved lægen i dag. Så derfor har de her lange ærmet på. Sådan der. Starter vi bare lige med dem her. Gør vi det der, så vender vi den lige om. Fordi der skal vi også have limet heroppe. For det så går den jo op. Så vi limer også lige her. Det er nok med at lime på hver anden cirka. Sådan der. Og så skal man lige sørge for at holde den godt nede, og i mellemtiden så kan man lige sidde og justere lidt på de her fine dutter her. Så er det så nu, man skal vurdere, om man vil have den den her vej rundt, så man har den her inderst, det der, eller man kan vende den den anden vej rundt, sådan så vi har... Jeg lige ved den anden vej her, den her vej rundt, sådan her, så vi har den med blomsterne her, og det her ude. Der kom lige en bil og kørte hurtigt, kan man nok høre. Det er sådan lidt op til, hvordan man gerne vil have den. Jeg tænker, vi kan vel lave en af hver. Så er den ved at være der. Så tager vi den hernede. Nu skal vi lige se her. Den er der. Så prøver man så godt, man nu kan lige at holde den stramt inde her. Og så lige putte lime på hjørnet her, for lige at få den lukket sammen her. Og så holder man op der, og så putter man lime på resten her. Bare pas på, at man ikke får det på lyset også. Det er ikke så godt. Sådan der, og så prøver jeg lige at se, om jeg kan få lyset ud her. Det bliver ikke. Sådan der. Det skulle gerne være der. Og så skal den bare holdes sådan rimelig jævn her. Nå, men vi kan jo lige prøve at finde en blomst her. Den skulle det næsten ikke være. Her er ikke den. Der er ikke rigtig nogen af dem her, synes jeg, der er pæne til. Nå, det er også det, jeg siger, at jeg tager en af de andre. Jeg har ikke forberedt så meget med de her blomster her. Den grønne passer der meget godt dertil, tror jeg. Ja, måske en blå. Vi kan lige prøve den blå. Nå, jeg troede blomsterne ville komme med. Lad os lige se. Nej. Den er nok lige stor nok. Vi tager den blå. Mindre jeg har en hængende herop. To sekunder, skal vi lige se her. Jeg har jo lidt forskellige slags blomster hængende lige herop. Der er også dem her. De hvide der, tænker jeg måske. Det ville da være meget pænt dertil. De her lige kommer op i den kasse, jeg har. Det er ikke den her. Der er sådan noget bling bling på, kan jeg se. Og det her, det er Prima blomster. Og det er som sagt det, jeg har fået i min månedspakke fra
mycreativescrapbook.com. Ej, det er noget lys. Det skal være den hvide her. Ja, det bliver pænt, så kan man lige den anden hvide her til den anden. Så laver vi lige to. Sådan der. Så skal vi lige have fundet et bånd til den. Det er sådan, den ikke rigtig vil lime lige her. Hvorfor vil den ikke det? Så hører jeg ikke her. Vi putter det lige mere bagved her også. Sådan der. Så vi kan få den her ud og stå her. Nå, så skal vi have fundet noget bånd. Nej. Åh, lad mig se. Jeg har sådan en pose her, hvor der jeg har alt muligt bånd i. Og nu der var de der hvide blomster med det der sølv der, så skal vi måske have det her. Den der, tror jeg. Den kan godt nok fast. Hold da op. Og det er så den her, jeg brugte på den anden for 100 år en madpakke siden. Jeg kan ikke engang huske, hvornår jeg sidst har lavet den. Nå, vi tager den her. Jeg tror, vi tager til dem begge to. Og nu vi har den hvide blomst. Nu piller lige den hele af her. Sådan der. Så kan jeg sætte det her væk igen. Så sætter vi lige den her væk. Der. Så kunne man selvfølgelig også vikle sådan noget her rundt om, hvis man ville det. Det er kun fantasien, der sætter grænser. Sådan der. Vi lægger lige det her papir væk her. Det ligger og fylder. Det går ikke. Nej. Vi kan lige prøve at poppe lyset i. Og så putter vi lige... hvad hedder den? Det her blonde-agtigt noget på. Se, den kunne godt lige have tålt og have fået en enkelt mere. Sådan som den kom lidt længere ud af. Men det gør ikke noget. Den er rigtig, rigtig fin sådan her. Den er bare ikke helt lige. Hvorfor vil den ikke det? Jeg vil ikke tage mod i dag. Og heller ikke hjemme bagved. Der hopper den op. Jeg kan godt glemme det. Sådan. Og så tager vi her indenfra. Bagfra. Og kører rundt langs kanten. Og der vil jeg helt klart anbefale noget andet lim end bogbinderlim. Noget der er stærkt. Så jeg vælger min Fabri-Tac. Bogbinderlim, det kan også godt bruges, men jeg synes bare ikke, det har samme effekt som den her. Men det er jo en smagsag. Jeg putter lige en lille klat lim her. Og så gør vi den her helt vejen rundt. Så næste stykke. Der. Hvis der er nogen, der har spørgsmål eller noget, så sig endelig til. Jeg svarer på alle spørgsmål. Og jeg skal måske nok de rykke lidt højere op her. Og gøre sådan her, selvom det ikke skulle hjælpe måske. Så vi skal også lige have noget her på. Et på her og her. Sådan der. Så burde det i hvert fald holde.
vi kører den hen til, og så husk at proppe lige en kant ned her. Lige skub den ind på plads. Og ned på den der. Og ind her. Det vil den ikke. Så må vi låne. Sådan der. Og så skal vi lige have klippet. Jeg fælder lige lyset op, imens jeg kan. Bare lidt. Jeg fik nemlig lidt lim ned på den nederste kant her. Og så kan man også bedre lige holde ind her. Den skal lige lidt højere op. Undskyld, hvis jeg kommer ud for skærmen her. Så skal jeg få plads der. Tør så, min lille ven. Tør så. Det er godt nok ikke min tålmodighed, der er med mig i dag. Man kunne vælge at lægge åbningen herinde, fordi vi skal ind og have en blomst her omkring. Men jeg har så valgt den, skal være lige bagved. Sådan der. Og den går stadig igen. Fjerner lige den her. Og så tager vi den der på. Der vil være rigtig, rigtig hød der. Så vi putter lige på den, tror jeg. Jeg har lige en kat, der snorker. Kan I høre? Kan I høre den? Og så tager den lidt højere op end der, hvor den anden sad, fordi der var de her, de var for langt nede, så de vipper op af sådan her. Det er ikke så pænt. Så. Jeg er ikke bare en snorker. Nå, jeg kan lige tage ind, så var min kaffe, inden den bliver alt for kold. Hvor ligger han hen? Og han ligger dernede. Nej. Og han ligger bag i mig, kan jeg sige. Sådan der. Se, hvor fint den er. Se løjer her, hva? Så prøver vi at lave den anden vej rundt, så vi har det her indad. Og det blomstrede ud af. Så jeg skubber lige det her forsigtigt op. Fordi nu sidder limen. Sådan der. Så den lige herovre. Sådan der. Det der hen til siden. Og så tager vi så på 1 cm. Hele vejen op til 15. Er der nogen, der har spørgsmål? Så fjerner jeg den her.
tror jeg går lige det her lidt sådan der. Den her gang skulle vi så have den her vej. Så vi starter med at bukke den yderste her. Så må vi se, om det er korrekt, det jeg har gjort. Og jeg skal lige huske at have alle folderne ordentligt med her. Man kan selvfølgelig også bare vælge at bruge sin bone folder, eller sin, hvad hedder den? Sin, det er, man laver linjerne med. Jeg kan ikke engang huske, hvad det hedder nu. Skal vi se. Jeg burde det for nok det her. Det vil sige, at vi skal lige have den bukket ind her. Sådan der. Sådan der. Og lad os se. Vi sætter den ned til her. Og det passer jo perfekt her. Sådan der. Det ser også rigtig godt ud, hva'? Man kan selvfølgelig også vælge at proppe noget kæde på, hvis man har lyst til det. Eller proppe linen lidt højere op, så den bliver lidt mindre. Jeg kan godt lide, at den er så meget ude som overhovedet muligt. Så Helle skriver, nej, ingen spørgsmål, men tænker, at modellen også kan bruges, hvis man for eksempel skal give en body lotion i hvert indgave. Sagtens, det kan man sagtens. Du kan også putte det rundt om en lim eller en vinflaske. Det er helt op til en selv. Vinflasken, der skal den jo nok bare være højere og selvfølgelig lidt længere. Det er jo noget, der siger sig selv jo. Men ellers er det jo bare at prøve sig frem med alle mulige ting, hvad man ellers skal prøve med. Toiletrulle, hvis det skulle være en sjov en, eller en køkkenrulle, eller ja, vatrundeller måske. Hvad ved jeg? Alt det, man kan give til gave. Nu tænker jeg nok, man giver da ikke toiletpapir i gave. Jo, hvis man har sådan nogle fjollede venner, eller et eller andet, så kunne man da godt finde på at give en toiletrulle eller køkkenrulle eller hvad hedder det der servietter eller sådan noget man måske lige ruller sammen eller et eller andet sjovt. Det er jo kun fantasien der sætter grænser jo. Så det behøver jo ikke at være et lys. Nu er det bare fordi jeg har brugt det som lys. Men jeg mener også at jeg skrev i min indledende at man kunne for eksempel også bruge det til vin og meget andet. Det er jo bare at hoppe ud i det. Jeg skal lige have noget på den anden side her. Min finger begynder at sove. Sådan der. Så holder vi den lige et øjeblik her. God aften med det. Sådan der. Så vender vi den lige om. Jeg vil bare se på, at der ikke kommer meget lim her rundt omkring her. Og så giver vi den så også lige lim på modsat side. Nu er det både kat og hunde, der snorker om kap her, kan jeg høre. Kan I høre dem? Jeg tror også, jeg skal tidligt i seng i dag. Det har været en lidt hård dag. Sådan der. Og så bukker vi den der op. Upti. Var det ikke rigtigt? Hvor det var det? Der holder vi lige et øjeblik her.
Jeg kan lige proppe en klemme på, imens jeg så lige kan... Så kan jeg lige måle båndet her. Lige bare rundt om her. Og så skal man bare lige huske en ekstra lige kant, så vi tager cirka hertil. Passer det ikke meget godt her? Sommer så. Det er ikke mange, vi kigger med i dag, synes jeg. Hej Heidi. Og Heidi skriver, jeg gemmer lige filmen til en anden gang. Mine smerter er bestemt ikke til at samarbejde med. Det har været en lang, hård dag. Det er da ked af at høre, Heidi. Jeg håber, du er okay trods alt. Jeg har også selv haft en rigtig, rigtig dum dag i dag. Men alt det skal I nok få mere at høre om på et eller andet tidspunkt, når jeg er parat til det. Så. Så kører vi udenom her. Det her lys her med. Og så skulle vi måske have vendt den anden vej den her gang. Måske. Nå, skidt fyt med det. Vi lægger lyset ind her. Og papiret helt ned til lysets kant. Så igen, vi kunne godt have tålt at køre lidt længere ind. Men vi limer bare lidt længere hen den her gang. Skal vi lige se, hvor langt hen vi skal have hen. Hele vejen hen til min tommelfinger her. Godt med det ind på. Sådan der. Så fjerner jeg lige den her. Fordi så kan vi nemlig prop. Eller putte, hvad hedder den der, klemme på igen. En klips ned i en af kuglene her, der står foran mig. Nå, vi putter lige en klips på her. Og håber, bunden kan komme ud over. Vi kan lige prøve. Åh jo, det kan vi godt. Super! Så skynder vi lige på klipsen på igen. Sådan der. Og så er der snart to fine stykker her. Man skal selvfølgelig bare huske størrelsen, når det er, at man skal ned og købe lys, hvis det er, man laver dem på forhånd. Man skal jo nok have lysene først, inden man laver dem. Eller minen, eller flasken, man nu har. Eller hvad man nu vil bruge det til. Og Mette skriver, jo, at din dag har været dum, så er det da frisk, at du filmer. Og et hjerte. Tak, Mette. Ja. Nogle gange må man jo bare hoppe ud i det, ikke? Og bare prøve at få en god dag ud af det alligevel. Skal vi se, om det var langt nok godt. Nu prøver jeg at lægge den her hen til i stedet for. Jeg bruger igen den her. Min lille dreng ligger og smasker. Når jeg siger dreng, så er det min hund. Vi skal lige have nullet toppen af her. Det er rigtig nemt, når det er, at den bliver forstoppet heroppe foran. Så er det bare lige at nuller det. Så falder det af. Det er rigtig fedt.
Nå, vi starter her. Så. Det vil jeg have ind på. Og med det her, der er det rigtig godt, at man lige sådan dupper på det, og ikke tværer for meget, fordi tværer du for meget, så rykker det sig. Kan vi se her. Der er også hele vejen derop til. Super. Prøv lige den her på her. Jeg ved ikke, hvor skal jeg holde den hele tiden. Sådan der. Vi gør den op hertil. Og dupper. Og er det på papir, man gør det, altså papir mod papir, så det er en god ting. Jo. Så det er en god ting at lige knide godt grundigt på det. Så man får delt limen. Ikke de for meget heroppe på kanten her, det var ikke så godt. Og når man så sidder og laver det her, så er ens fingre de bare fyldt med lim. Kan vi så ikke fjerne den her. Den gik da lige pludselig stå her. Jeg går lige tilbage her på computeren. Det var lidt ligesom om, at jeg lige mistede internetforbindelsen her. Lad os lige kigge her, hvor langt vi er kommet. Og det er mig som den eneste, der røg af, kan jeg se. I røg også af. Det er så irriterende, når den gør det. Det er også første gang, at jeg selv ryger af sådan på den her måde. Og jeg har både oplader på og det hele. Så jeg forstår det ikke helt. Wow, så fik jeg godt nok meget hernede. Nå, det gør ikke så meget, det er her, hvor blomsten alligevel bare skal sidde. Men det er bare øver, jeg fik så meget på her. Bare se, jeg er fyldt med lim her på fingrene nu. Det er fordi, jeg sad og kiggede over på min computer imens. Mette skriver, virker fint her. Har du slet ikke været røget af, Mette? Og her der er det altså en god idé, at man lige holder lidt stramt nede her. Og sørger for, at der er lim helt ned til, og også hernede i bunden. Så vil jeg vende det ind her. Sådan der, og her, og så ned her. Jeg tror bare, vi lige måtte have over her. Sådan der. Så tager vi lige den her. Kom så, lille ven, du skal ikke sætte dig på min negl.
Ej, hvor den irriterende lige nu. Nu driller den bare. Sådan der. Og en her. Sådan der. Vi putter den ind under her. Det kan vi godt. Sådan der. Så er den der. Vi prøver lige at putte klipsen på lige et ganske øjeblik her. Jeg bare passe på, at den ikke kommer til at lime fast. Det er sådan ikke derfor igen. Og med det var niks. Det er meget heldigt så. Nå, vi må da ikke glemme kaffen. Skål i kaffe. Og hvor har jeg nu gjort af den anden blomst? Den har garanteret vippet ned på gulvet. Ja, det har jeg. Den var der. Den limer vi selvfølgelig lige fast her. Vi skal lige have revet ud i alle de her. Sådan der. Vi propper lige den her på. Ta-tam. Og så skal vi lige have noget lim på blomsten. Vi bare passe på, at vi ikke kommer til at sætte den for højt op, så vi limer den på selve hvad hedder den, på lyset. Det er ikke så godt. Sådan der. Så har vi den her. Jeg prøver lige at se, om jeg kan få lyset op. Nej, det er også det meget. Det gør ikke noget, at lyset på her. Jeg skal rykke den her, fordi den går for langt ned. Kan I se det? Sådan der. Så er den der. Yes. Fino bambino. Og så har vi ellers to fine her. Jeg vil ikke lige have et lys mere. Men de er fuldstændig ens. Jeg har bare vendt dem den anden vej. På grund af mønstret. Og de er jo pæne. Begge to. Så det er jo rigtig godt. Er der nogen, der har spørgsmål til det her? Tusind tak, Mette. Fordi hvis der er nogen, der har spørgsmål, så er det nu, I skal komme med dem. Fordi ellers vil jeg sige tak for i aften. Og ser du min film på YouTube, så skal I være sød og gå ned under her. Der er der en rød knap, der hedder abonner. Der skal I være søde at trykke. Så kan I følge mig. Og det vil jeg da blive rigtig, rigtig glad for, hvis der er I ved det. Og så kan I trykke på klokken, der gerne skulle være lige ved siden af. Der kan I justere, om hvor meget I vil have besked om, når jeg lægger nogle filmer på YouTube. Men ellers må I have en forrygende, dejlig aften. Og så snakkes vi jo bare ved. Der kommer desværre ikke nogen konkurrencer resten af den her måned her. Men der kommer konkurrence igen i næste måned. Så yes, kan I nu have en dejlig aften. Og pas på jer selv derude. Hej hej.